faktisk på vej ned efter en pakke nede i en eller anden butik nede på torvet. Så det bliver rigtig spændende. Men for helvede, det er koldt i dag. Min næse, den er ved at fryse fuldstændig allerede. Det er helt sindssygt. Så er det sgu unboxing-tid igen. Jeg har lige været ned og hentet sådan en ting her fra computersal. Så kom med dolken, altså kniven. Og så ellers lige få åbnet den. Det er spændende! Og mere klister. Og så ligger der ikke særlig meget ved det. Der ligger en kvittering, som er en følgeseddel. Se, hvor jeg har hentet. Og væk med den. Det er en Scion, eller Scion, eller hvordan du udtaler det. En Smooth 4. Og det er en gimbal. Så jeg åbner meget, meget forsigtigt. Nå, den var faktisk åben. Så vil jeg sgu håbe, at den er okay. Papirer. Så ved vi, hvor vi har den. Og så rykker vi lige den her hen, så I lige kan få lov til at kigge ordentligt med. Den sidder sgu egentlig godt fast. Voilà! Der er en tripod med. Til at stille den på. Det er meget fedt. Og så er der selve gimbalen. Sænkfætter her. Så kan køre alle mulige veje. Og så er det så meningen, at man sætter sin mobil herinde i. Og så kan man gå rundt og filme. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at prøve. Så prøv lige at sætte den her tripoden i. Og så kan den stå her af sig selv. Det er jo ret meget. Og så følger der selvfølgelig et laderkabel med. Så det er godt. En lille løbetest rundt i haven. Ja. For at se, hvordan det her kamera her, det reagerer. Indtil videre, så går det jo meget fint. Synes jeg. Ja. Solen skinner. Det er dejligt. Og kan sgu ikke få nok af det.